Hej og velkommen til First Camp Skovlund lige ved Lillebælt. I dag der skal vi hjælpe et ældre par med at sælge deres fastliggervogn på plads 225. Den her plads den har rigtig meget at byde på, både for børn og forældre. Servicebygningen ligger lige hernede, og så har pladsen simpelthen også 5 legepladser til både børnebørn og børn. Jeg vil rigtig gerne lige vise jer, hvorfor I skal vælge den her plads. For det første, så har pladsen det, at man går op ad en lille stigning. Det vil sige, når du kommer herop til, så har du Lillebælt og Fyns bedste udsigt, nemlig havet her. Der kan du nyde din morgenkaffe, enten udenfor eller indenfor, for du får nemlig det her sortiment med. Pladsen har en forholdsvis stor plads med plads til redskabstelt, og herover der har de bygget en udendørstelt, med plads til udendørstelt, hvor der er et lille bord til gasgrillen også. Teltet det er et pentatelt, og det er super flot og fin i stand. Og indenfor der følger alt inventar med. Kom med herind og kig. Parret her de har 4 Isabella-stole, rigtig lækre stole, og der er en lille hyggekrog her. Så er der spisebord og 2 andre stole, hvor du kan sidde og nyde din kaffe om morgenen til den her udsigt. Og hvem vil ikke gerne det? Alt inventar følger som sagt med køleskab, miniovn og alt hvad I ellers ser her. Og det er simpelthen værd at komme ud og kigge. Jeg synes, at det er rigtig vigtigt at komme ud og kigge på det. Men det her det er en introduktionsvideo til jer, til hvad der ligesom følger med. Gulvet her, det er et Isabella klikgulv. Og det ligger rigtig jævnt, hvilket jeg synes er rigtig rart, at der ikke er noget, der gynger. Man kan selvfølgelig selv vælge, om man har lyst til at lave denne gulv, men det her det virker faktisk rigtig godt. Der er en petroleumsovn, og det er den store model, og den holder rigtig fint på varmen herinde, til det bliver kølige aftener. Så er der fladskærm, den følger også med, og ellers så kan man selv sætte sin egen præg på det. Nu er vi indenfor i campingvognen. Det er en Deadlift CGO 495. Det er med sofagruppe her, eller sædegruppe her. Der er dejlig lys og masser af skabsplads. Stort loftvindue heroppe, og der er lys over bordet. Her har vi et lækker køkken. Køkkenet er 3 kogeplus. Alle kogeplusene virker. Og der er en lille vasker. Og det der er godt, det er den gode vandhane. Det er ikke vippevandhanen. Det gør, at man kan få gryder og alt muligt andet indenunder, ikke? Der er et vindue lige over vores Der er et vindue lige over med godt lysindfald her. Når vi så kigger rundt her og siger så er der et fjernsyn her, og fjernsyn det er på beslag, så det kan køre ud. Der er et betjeningspanel her til at tænde og slukke lyset. Der er 3 store dybe skuffer. Der er et stort tætvort køleskab. Det er 142 liter, og fryseren er på 15 liter. Det er altså rigtig meget plads. Og altid til kold is. Så har vi et Truma blæservarme, og den virker. Alt er blevet gastestet og fugttestet her i vognen her, så det skal man selvfølgelig ikke være nervøs for. Der er et skab til opvaringsskab til overtøj. Der er skabsplads med hylder i. Tøj. Der er plads under sengen. Der er opbevaringsskab her. Der er faktisk 3 tagvinduer i den her lille vogn her. Der er et her. Og det virker. Alt i vognen det virker. Der er også et tagvindue her. Det giver et lækker lysindfald, og især når man har teltet på her, så er det lidt mørkt i hjørnet, men så giver taglyset et lækker lysindfald. Så er der en lille vaskeafdeling her, og alting virker. Der er spejle og til deres hygiejnesager. Så opbevaringsplads, det mangler man altså ikke noget af. Vognen er rigtig godt indrettet. Her der har vi et badeværelse, eller et toilet, som man kan sige. Toilettet er med brus. Og alt fungerer. Her så kan I se en fantastisk udsigt. Når man sidder inde i forteltet, kan man se den flotte vand, der er derude. I dag kigger vi på et Deadlift. Det er en CitiGo. Den er 495 FR.
den er fra 2016 og først indregistreret i 2018. Den kan både bruges som kørende vogn og som fastlæggervogn. Den har lagt her de sidste 2 år fast. Når vi kigger videre på den her, så har den nogle rigtig fede detaljer. Altså vi har et stort vindue ind til sædegruppen, vi har sidevindue, vi har et vindue på den anden side, og vi har en stor loftlue, så det gør, at der giver enormt meget lys derinde. Det er dejligt at være der. Når vi kigger videre her, så har vi de gode egenskaber ved den. Det er selvfølgelig, at vi har køleskabet på den rigtige side, altså væk fra teltet af. Så vi får ikke varmen ind i teltet, vi får ikke de her ppm'er, der er i teltet, altså CO2 i teltet. Det er rigtig, rigtig lækkert. Den har en Enduro Mover på. Det er en premiummodel, og den passer perfekt til den her type vogn. Spildevandstanken er også på den rigtige side. Det vil sige, når du bruger vasken herinde, så løber det ned i den her, og så kan du lige trække den væk og tømme den. Så er der simpelthen det, som man som campist er noget af det bedste, der findes i min mening. Det er, at toilettet er på den rigtige side. Det skal ikke igennem forteltet. Det er altså simpelthen bare åben og trække kassetten ud og op og tømme den, hvis det er, man ønsker at bruge toilettet. Vinduet er monteret her, fordi V sidder herinde, og bad. Så når vi kommer frem og kigger her, så er den med vatterpas på. Der er stativ på. Og når vi åbner her, så ser vi gaskassen. Der er 2 gasflasker med. Der kan kun være en til ad gangen.